Jeg ved det godt. Jeg havde lovet jer, I skulle se Therese i det her afsnit. Men der kom noget imellem, der var vigtigere. Fordi jeg har solgt min 8x8. For lidt over 2,5 år siden tog jeg afsted til München sammen med Claus Hjort, min gode ven, for at hente mig en spritny 8x8, som vi hen over årene har bygget om til det ultimative køretøj til vores behov. Vi har kørt hele Norden rundt, været i den nordligste Nord-Norge. Vi har set hele Sverige, hele Danmark. Vi har kørt hele vestkysten ned, og vi har faktisk haft en fantastisk tid i vores rejsecontainer, som vi byggede til den her bil. Hele konceptet opbygning handlede om, at vi satte en dejlig HMF-kran på den her bil, så vi sådan løbende kunne skifte vores container efter vores behov. Og præcis derfor byggede vi jo en bar-container og en stage-container, som vi har været ude og haft rigtig mange fede fester med. Men dem beholder vi faktisk, så vi skal feste noget mere, end det vi har gjort tidligere. Så er der sikkert nogen, der vil spørge nu, hvorfor hulen sælger du det køretøj? Bilen bliver 3 år gammel nu. Og jeg står i en situation, hvor jeg tænker, at corona har ramt os så hårdt, at vi ikke kunne rejse til USA og Canada og Mexico, som vi allerede skulle have været sidste år, men som blev sløjfet på grund af corona. Arne, vores store dreng, han bliver 6 år, og han skal i skolen nu til sommer. Og vi kommer heller ikke afsted i år igen, for restriktionerne gør stadigvæk, at vi hverken kan rejse til USA, Canada eller Mexico med den her bil. Og så var det, jeg luftede tanken om at sælge den her bil, og så var det Stender, han slog til. Og udover Stender nede i Hammerløv, som er en brugtvognsforhandler, så var der nogle andre, der også spurgte ind til den her bil. Blandt andet en, der skulle bruge den som en træfældningsbil til at gå rundt og fælde træer med. Så var der en Lars Gak, som spurgte den anden her. Så efterspørgselen, den har faktisk været der. Og der var jo mange, som sagde i tidernes morgen, da vi byggede den her bil op, den her bil, den bliver du gift med, den får du aldrig nogensinde solgt. Nu er den solgt til en opkøber, så skulle du stå og mangle sådan en super fed bil her, med kære fra HFR, så ring til Henrik Stender nede i Hammerløv, fordi han har den stående til salg nu her. Og så er der sikkert nogen, der vil sige, hvad skal der så ske? Der skal ske noget stort. Brandbilen skal bygges færdig. Vores gamle brandbil, som vi har købt nede ved MAN Topjust, en V10 biturbo. Og derudover, så skal jeg jo afsted til det nordligste nord nu her for Michelin, fordi vi skal ud og lave en ny reklamefilm for deres sidste nye vinterdæk. Og som noget helt nyt, så vil jeg lægge fokus på nogle produkter, jeg mener, vi trukker her i Danmark, ikke kan undvære i vores dagligdag. Og en af dem er et produkt, jeg har studset over, som faktisk er dansk, og det hedder Ergolash. Og Ergolash er et spændebånd, som virkelig er revolutionerende og har gjort stort indtryk på mig. Så bliv hængende her på kanalen, og jeg lover jer, i næste afsnit, der er det Therese fra De Unge Trucker, der går på. Og jeg siger også en lille bitte smule. Men bliv hængende indtil da. Slå like og subscribe-knappen til, så får du en opdatering om den næste film, der bliver slået på. Jeg vil sige tak for alle de kommentarer, I kom med, og så håber jeg snart, vi ses. Og så kast lige en kommentar. Hvad tror I, den næste bil, den bliver? Jeg glæder mig til at høre dine kommentarer. Ha' det godt så længe, og husk at holde afstand. Ikke kun i trafikken.